går det? Det går fint. Det føles opad. Op ad bakke. Men udover det, så er det okay med at få varmen. Hvorfor er du egentlig kommet her i dag? For at blive både underholdt lidt, men også lære lidt mere. Hvad har I oplevet indtil videre? Vi har faktisk ikke noget så meget andet, når jeg er lige her. Børnene har brugt meget mere tid på det, end vi troede. Der er noget med hjertemassage også i hjertet, og hjernens opbygning, og sådan med hjernens nød, kroppen, og retsmedicinsk oplæg. Jeg tror, vi har opholdt os her i gode. Hvad synes du om sådan noget som det her? Det er rigtig godt, og det er sjovt at høre om. Kan man også lære noget? Ja, det kan man godt. Hvorfor ligger du dog der? Fordi jeg vil gerne teste mit hjerte. Eller den her, hvad er en tester. Hvad er det sjoveste, du har prøvet i dag? Eller jeg ved det ikke helt, men det er nok at røre ved et hestehjerte. Det er heller ikke noget, man prøver særligt tit, vel? Nej. Det er fantastisk, og det er jo vældig inspirerende for stor som lille. Så det synes jeg bare, vi skal have noget mere af. Har du fået kigget lidt på grisene, der er omme bagved dig? Ja. Er de søde?